Stort tillykke med de 50 år. Jeg håber, du får en mega god dag. Tillykke, mor, med de 50 år. Du ligner stadigvæk en på 20. Jeg håber, at du får en vældig god dag sammen med mig og Anna. Tillykke! Hej Marianne, din lækre kvinde. Stort tillykke med de 50 år alt. Jeg håber, du får en rigtig god dag i dag sammen med tvillingerne. Og så håber jeg, at du får en masse gode gaver. Og du skal huske, at du er en rigtig dejlig kvinde. Og tak fordi jeg må være barn nummer 4. Hej, Krumme. Tillykke! Vi kan jo ikke se det på dig, vel? Nej, tillykke med fødselsdagen. Dit lækre skår. Jeg siger, at du er en mega god kollega. Og du er altid sød til at hjælpe, hvis jeg har problemer med noget. Knus for mig. Krumma er her for alle, hvis vi har brug for hende. Ja, Krumme er vores støttepædagog. Det er du. Hej, Krumme. Kan du have en rigtig god dag? Tillykke med dagen. Med dagen. Tillykke med fødselsdagen. Og tak for, at din måde at være på. Tak for godt samarbejde indtil videre. Og opfør dig nu ordentligt. Så aften var fra pararbejde igen. Ja, og der var bare, ja. Og vi ved det godt, hvad det betyder, så den 25 plus i år. Ja, det er omkring lige, altså. Ja, lige omkring 25, ja. Dobbelt så mange år, som ja. Hej Krumme. Hjerteligt tillykke med fødselsdagen. 50 år. Puha, den er slem. Jeg vil lige fortælle dig, at du er en fantastisk kollega og god ven. Hjælpsom, smilende og glad og en mega stærk kvinde. Du betyder meget for mig, og jeg holder meget af dig. Så derfor vil jeg tænde et lys. Jeg vil plukke en stjerne. Du må få opfyldt din skønneste drøm, så du kan finde din gyldne oase. Der findes kun kærlighed, tryghed og ro. Der findes så mange blomster i livets vase, der kan få glæden i dig til at gro. Kæmpe knus og stort tillykke fra mig. Hej. Marianne, tak for at vi må komme og være med til din fødselsdag og fejre dig i dag. Du er en rigtig god tillidsrepræsentant kollega. Så er du en fantastisk, empatisk menneske. Og så er du en super god veninde. Jeg er glad og stolt over, at jeg har fået lov at være med til at følge dig på din færd. For da du startede som tillidsrepræsentant, så var du nok lidt forsigtig og lidt tilbageholdende. Men nu, der springer du bare ud i tingene. For eksempel at tage morgensamling nede på Langsøhus. Eller når du tager din tørn med teamlederne. Jeg håber, at vi kan fortsætte vores gode ping-pong-samarbejde. Både på arbejde, men så sandelig også i privaten. Tak, søs, fordi du er den, du er. Tillykke med fødselsdagen. Kan du have en rigtig god dag. Hej, hej. Hej.